Now let me tell you though. Hallo alle sammen, Gex her. Med et nyt spil, vi skal til at lave gameplays med her på GXP Gaming. Det er Crysis 2, og det skulle være utrolig awesome. Jeg har set mange sådan trailer til det, eller ikke trailer, gameplays og trailer på nettet, og det så rigtig fedt ud, så derfor så vil jeg lige drikke en kop kaffe her. Så er vi klar, lad os tage det på Soldier, fordi jeg ikke bruger det før. Yes, der kommer en ret lang forfilm i starten, så lad være med rage. Det kan også være, at jeg bare spoler den over egentlig. Det er nok det nemmeste, tror jeg. Do this shit. Sådan der. Der er ingen grund til at sidde og se på alt det der. Det er jo bare forfilm for helvede. Det er bare sådan lidt med, at der kom en virus, der spredte sig til nogle mennesker og sådan noget, så de begyndte at dø, altså menneskerne. Der begyndte at komme nogle aliens også. Jeg ved ikke helt, hvad de der aliens robotter og sådan noget shit er for noget. Men altså, whatever. Og som sagt, så har jeg været inde og, eller ikke som sagt, men som jeg plejer at gøre, fordi jeg gerne vil lave kvalitetsvideoer, så har jeg været inde og indstille alle controls, lyd og helt lortet, inden jeg begynder at spille. For der er ikke noget værre end at spille spiller, så gå ind og ændre controls, hvis man spiller, det gør man ikke, altså. Jeg har prøvet at programmere min keypad, min lyd, og helt lortet, så det gerne skulle virke nu. Og man kan hente et Crysis 2 key profile til keypaden inde på nettet. Og jeg gider ikke til at forklare hvordan, fordi det er hamrende svært, og jeg gider ikke lægge tutorials ud om keypad. Ingen turtles, men ham. Puh, hey. Tror bare, jeg sidder og sover, eller hvad? Det er så pisse, ret lykke til min iPhone. Hvad? Så, Han kan se spooket ud, ham der i midten. Yes. Nej, jeg tror ikke. Og jeg rører ikke engang hovedet. Fuck you. Anyway, it's bullshit. You don't call Force Recon for an EMAT evac. They're bad guys up there. I swear. I can feel it. Get the hell off. Listen up, Marines. Time to go get this Dr. Ghoul. Get your asses forward. Get scuba gear on. 10 minutes. Weapons ready. Yes, let's go do this shit. Vi har boet på en ubåd, så er nogen, der har lagt mærke til det. Jeg tror, vi skal ud og åbne nogle aliens. Yes, let's do the shit. What? Hvad var det? Oh shit! Run! Så løber du tæt, din kælling. Oh. Jesus. Fuck, gør det, jeg kan godt. Vi skal bare ud herindefra. Under her. Jeg kommer. Oh yes, that's some shit. I'm gonna help you, bitch. Hjælper dig nu. Var nogen som fortalte dig om dengang jeg redde for at drukne i sådan en skovbrand. Ja, ja. Du ved. Oh, that's some shit. What the fuck happened? Chino! Didn't make it, man. Alcatraz blast out. What happened to these people, man? Just don't touch them. Oh, they're another little one. Looks like Lady Liberty took some heavy fire! Oh my god. Der er ikke meget tilbage af hende der betonkillingen der. What? Hvad sker der?
Motherfuckers there. Oh god. Åh, oh shit, man. Jeg er bare helt på røven nu. Alle mine kammerater er døde og alt muligt. All my homies, I have known them for lots of minutes, and now they're just dead. All of them. Yes, all of them is dead. What the fuck is that? Åh, oh, den fede rustning, den der. Support. Where's the sub? Fucking sub took you all out. That can't be. Gold's counting on us. There's the homie det der, jeg tror jeg det. That's your name? Det er dem, det er special styrkerne. Destiny's a bitch, huh? It'll be on you now, son. Det er jo sådan noget med, at der er nogle mennesker, der laver noget virus og alien shit, og dem skal vi stille og nak. Og der blev sendt et specialstykke ud for at support ham, gutten, der var der. Men det var så kun mig, der overlevede. Åh, den er så fed, den rustning der, mand. Den er så fucking nice. Tjek det ud. Jeg vil have sådan en derhjemme, mand. Det skider jeg på. Jeg vil have sådan en. Står vask op, så bare upenetrerer lige, mand. Hvis jeg er som ild, shit. What the fuck? Der ser bare under den der dragt der. Det ligner sådan noget Halo-udstyr, bare federe. Oh no. Lige her i starten, der er bare sådan noget blærerøvs-dragt-agtigt noget. Fucking fed grafik. Og jeg kørte selvfølgelig på ultra. Der er ingen grund til at optage det andet, altså. Ja, flere røv, ja. Screen taget. Og så er man usynlig. Oh, nice. Eller okay, jeg skal ikke sidde og spille overrasket. Jeg har spillet det her før. Det er fordi jeg spiller aldrig, jeg laver aldrig let's play til spil, jeg ikke har spillet. Men yes. Det er noget ondt shit. Er det sådan noget armor protection? What the fuck is happening? Og det er sådan noget med at styrke musklerne også. Take that shit. Og jeg står bare som en eller anden blanding af Terminator og Rambo, man. Take it, bitches! Og så dør de bare. Faktisk meget fed historie, at man er sådan en lidt uovervindelig-agtig type. Der er så mange muligheder. Hvis nogen af jer, der kender Alien vs. Predator, så er det nogenlunde samme sådan koncept. Med en dragt, der kan alt muligt svedigt. And that's the fucking point. Crisis 2. Lidt info, som i de fleste skydespil. Sticky bombs have to save a future that prevents detonation when friendlies are nearby. Ja, ja. Så siger vi det.
It's some good shit. It's some good shit. Oh fuck, hvad fanden det her? Oh, jeg er stille i dragten nu. What? Oh shit. Hvad fanden er det? Fanden er det ham, der redde mig, eller hvad? Kakelak ud over det hele. Næste. Og det er sådan noget... This is all I can do. It's all I can do for any of us. You're my last shot here. Gould's last chance. Last chance for all of us. I'm used up. I'm a dead man walking. I'm contaminated. But you, you can finish this thing. You have to. You have to. Welcome to the future, son. Welcome to the war. Oh yeah, one last wish. It won't let me go that easily. Symbiosis. Gotta break the link. I gave you the suit. Gave you my life. Promise me. Fine. Gould. It's all I can do now. You are all I can do. They used to call me Prophet. Remember me. Ah, okay. Så han reddede mig, fordi han selv var ved at dø af den der virus. Og det er ikke en virus, der gør folk bliver zombier, så vidt jeg ved. Det er også bare en virus, der gør folk, de dør. Ganske stille og roligt. Det kan være stød derinde. Men så har han så offret sig selv for at give mig dragten, fordi jeg var en frisk ung mand, der søgte job inden for fagforeningen, og ja. Men så med at få det her. Det er fandme ikke Logitech. Kom her, din fede satan. Nej, vi skal... Vi skal vist ud hen for det her opbevaringssted her. Wow. Who the fuck are you? Prophet, listen to me. I don't know if you can hear this, but they're coming for you. You have to find those marines. Ah, okay, sådan der. What the fuck is happening out here? Åh, jeg er så smadret mig lige døren. Jeg får også nogle flere muskler, ligesom sådan at være sådan... Som sagt, blanding af Terminator og Rambo. Awesome. Bitches down there. B. Bare sådan, okay, så man gør sådan her. Så man zoomer her, så kan man se alt hvad der hedder equipment og fjender og... Oh yes. I got some ammo. No, I got some more. Der er i hvert fald noget ammunition der. Der var også nogle soldater herovre, ikke? Hun har markeret den der. Dø for helvede, det var utroligt. Og
Og det er så fedt at være sådan en robo-psyko. Jeg kan spurte, og så kan jeg hoppe ekstremt højt. Det er de evner, jeg har lige indtil videre. Jeg kan selvfølgelig få flere, ikke? Okay, så den her dragt har en bestemt mængde energi. Og den energi, den kan jeg bruge til at gøre mig usynlig, åbenbart. Det er veldig nice. Og nu er jeg usynlig nu, godt, så tror jeg lige, at jeg gør mig synlig her, så de sparer noget energi op. I kan se det hernede i højre hjørne. Se min energi. Usynlig. Godt, så skal vi lige. Og så er der noget, man kan trykke på en knap. Yes, her der kan man så gå ind og customisere de våben, man har, hvis man nu har andet udstyr til dem. Men det har jeg ikke lige pt, men jeg skal lige snige mod nok til de idioter der. Fuck at dø, man. Jeg er død alligevel. Er det en gun? Jeg har allerede en. Outside the evac center. You have to get here. I don't know how long I can hold out. Come on. Så det gør mig også synlig, så det her. Det gælder om at bruge sin energi fornuftigt. Nu har jeg 100% energi, ved ikke, hvis jeg gør mig også synlig nu. Du kan ikke se mig. Okay. Men en fed dragt kommer fedt ansvar, åbenbart. Godt, så vi skal herind. Vi skal ind og finde ham der, gutten der. Kan vi komme ind herovre? Jeg tror, det gør mig usynlig engang. Ah, hvor fanden skyder jeg? I kan ikke se mig. Men der er vist mange fjender nede af mig. Hvor står de der? I'm gonna fuck you up! Lol, jeg kan åbenbart tage fat i fjender også. That's just sick. Brugte det al min energi. Det var dumt. Fanden, vil der ikke et andet våben? Jeg har min keypad her. Og jeg spiller med min keypad. Min keypad giver mig mulighed for at downloade profiler, som andre har designet til spillet. Andre former for controls, så du ikke selv skal sætte dine egne controls. Du kan få de bedste anvendelige controls til spillet, hvilket jeg synes er monsterfedt. Og endnu en grund til at have en keypad. Og nej, jeg har ikke tænkt mig at fortælle jer, hvor at man kan få det. Hvor det er med tør for energi her, jeg tænker. Any bitches? Hvad er der her? Oh, min ben! Nice! Vi skal herhen. Give it up. De kan bare ikke få mig, når jeg gør mig usynlig, mand. Det er jo... Jeg synes bare, den her dragt er for awesome, altså.
masser af fjender derude. Okay, de ved pænt meget godt, hvor jeg er lige nu. Okay, vi skal ind på det her Contamination Center. Prophet, cell are all over the place. I've got to bail. I'll meet you back at the lab. Hurry! Checkpoint reached. Der er ingenting her overhovedet da. I'm gonna kill you now, bitch. Now, how safe is your home against an earthquake? You might think that's an odd question if you don't live in California. See you, bitches. What? Har vi to store våben? Nej, hvad fanden? Ja, okay, brug den der. Attempting system restart. Pre-purge active. Så er det også det, der sker her. Pre-purge complete. Stand by. Magnetic seals released. Magnetic shield. Warning. Foreign contaminant detected. Automatic system shutdown commencing. No. Vi åbner de døre. Kan godt. Do that shit. Bare have multimuskler, mand. Sådan der. Jeg elsker den stemme, den her dragt har til mig. Snakker du hvad den er. Og det er så verden lige nu. Uden for flyder bare med contaminated affald og lidt døde mennesker og sådan noget. Jeg troede først, da jeg spillede det her. Oh shit. Jeg troede allerførst, da jeg spillede det spil her, der ville der komme zombier og sådan noget mod, men det gør der så åbenbart ikke. Det var bare noget, jeg troede. Something pretty massive just happened in Suplink. Whole thing went down. I think it's back now, but you better get here fast. Everything's falling apart. Infected all over the place. Poor bastards. Altså, pointen er bare, at virusen dræber mennesker, og så er der vist nogle aliens eller et eller andet imellem. Jeg ved ikke, jeg kan ikke helt forstå historien i det her. Bærbar, godt brug. Så der kan jeg slukke den og tænde den. Fedt! Det er det, jeg altid drømte om. Her en computer, man kan tænde og slukke. This is nice. Og også noget panserhud, nice. Ingen kan slå mig, jeg er syg bad. Så med panserhuden igen. Jeg kan slå panserhud og usynlighed og sådan noget til alt efter min behov, ikke? Jeg ved ikke om man fandt abilities. Jeg har faktisk ikke spillet så meget videre. Yes. Okay, først vi gør det, vi gør os usynlige. Så begynder vi at bevæge os ind. Har vi den her, og den her. Kan vi customisere den her? Nej, desværre. Der er granater der, very nice. Kaste lige der granater ud af stedet, jeg synes ligesom lige det skulle
What the bull? Oh shit. Åh, jeg skal lige lade noget mere power up her. Okay. Fy den dag. Armor skin? Yes. What are you gonna do with this shit? I'm too powerful for y'all. Bare lige cover, inden jeg mister energi. Han har mere energi, kom så lad op. Yes, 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 yes. Do this shit. Der ligger der noget guff her, vi kan bruge. Pistol. Riffen. Ej, du er ikke det, jeg vil. Jeg vil gerne være usynlig, tak. Tag bare den våben. Sin gang. Vi har den der, og så har vi den her, som ikke er blevet skudt. Så jeg bare tager den i stedet for. Ah, pis. Okay, det er et secondary våben, den der, synerne. Skal lige have det rigtige våben, mand. Man har vist også nogle melee kills, så vidt jeg ved. Oh shit, jeg kan bare ikke huske, hvor fanden de ligger henne. Er der? Der var den. Yes. Oh, det er vist også til at sætte. Fuldautomatisk, semiautomatisk, fuldautomatisk. Jeg vil gerne have det andet våben. Og så vil jeg gerne gøre det fuldautomatisk, sådan der. Kan er det. Vi sniger os ind på dem, og så nakker vi dem. Yes. Let's do this shit. Jeg synes, det er ret fedt, at våben så også bliver usynlige, selvom det egentlig ikke er de våben, han havde til at starte med. Eller så modpersonen, jeg har til at starte med. Åh, måske jeg lige skulle gå væk, mens jeg lige samler med energi her. Jeg tror, den suger kropsvarme og bruger det som energi. Det er det, jeg tror. Dammit. I'm gonna fuck you up. Hvis I kunne se mig. Ha! Tag den, man. Hernede skal vi.
Goddammit. Se, der sidder en infekterede personer der, men de er ikke særlig farlige. Jeg kan stille mig op af dem. Skyde dem lidt. Gør ikke noget. Prophet, maybe the subway wasn't the best idea. I'm reading dozens of heat signatures right underneath you. Watch your step down there. Night vision. Det er også meget praktisk. Ja, de angriber kun zombie, eller de der mennesker der, de der. Nå, kom igennem her. Okay, jamen det nakker de der. It's a nest. Get out of there, prophet. De gør ikke noget. Jeg forstår bare ikke, det er åbenbart, de bliver åbenbart infektet, men ikke voldelige, ligesom i Left 4 Dead og sådan noget. Nå, nu er det vist cutscene. Jamen så tror jeg bare, vi stopper afsnittet her. Kan I have det rigtig godt alle sammen. Tak fordi I kiggede med. Vi ses!